Kom. Nærmere os 50 sekunder. Kom, Lars Møller. Ja! Han går ind og skræmmer Steinmann. Kom! Lars Rasmussen. Tilbage. Kør. Hey! Udvisning til Olaf Fjord Stefansson med 15 sekunder igen. 2 minutes. Det bliver Lars Møller. Ja! Danmark er i semifinalen! Vi gør det! Vi har slukket den islandske vulkan! Så Danmark! Fuldstændig vanvittigt! Jeg er klar til at løbe tur ud på autobaner, ned ad Reberbanen. Vi tager den hele vejen rundt i Hamburg. Vi skal spille semifinale om 2 dage mod Polen. En fantastisk afslutning, og så Lars Møller Madsen med 2. Det første udlignende mål.